Jeg er 32 år. Jeg er høj, blond, med blå øjne. Det har jeg sgu aldrig tænkt på. Hvad for noget? Det er jo det ideelle mødested. Hvordan det? Just for folk, der ikke har peps. Der ikke har hvad for noget? Peps. Ved du ikke, hvad det er? Nej. Peps. Ligesom jeg. Jeg er høj og almindelig og har masser af peps.